Undskyld, jeg fik, den holdt op med at optage, jeg ved ikke hvorfor. Det plejer den bare efter 10 minutter. Men ja, så... Det er et computer. Det er optagelsesprogrammet, ikke? Ja, men ja, så Jeg kan snart bestemme det. Jeg fik dræbt Elmund, så tog jeg alle hans ting. Ja, så har han igen, så ja. Men ja, det er det, der er sket. Det var, han glemte sådan et hul, så der var lige noget i facet på ham. Ja, så lad os se det her. Hold op. Nej. Kom op til dig nu. Fanger mig aldrig, Elmund. Vent. Elmund? Ja? Kom lige. Du er kreativ for... Din klamme navn. Din klamme bitch. Bitch. Kom nu, Elmund. Lad nu være. Nej. Hey, hvordan fanden har du fået alt det? Hvor har du fået det græs fra? Jeg så det. Elmund? Hvad? Hvad? Jeg har ikke gjort noget. Jeg har aldrig gjort noget ulovligt i mit liv. Elmund? Hvad er det? Slå til overlevelse. Overlevelse? Hvad er det? Det vi spillede før jeg dræbte dig. Jeg har ikke dræbt dig. Før jeg. Dig? Nej, jeg har ikke dræbt dig. Før jeg dræbte dig. Nej, jeg har ikke dræbt dig. Slå bare til overlevelse. Hvordan gør man det? Skriv game mode 0. Jeg ved ikke, hvordan man staver til... Jo, det ved jeg. Jamen, jeg er lige ved. Hvordan tror du ellers, vi kan få heste heroppe? Det kan vi sgu da heller ikke. Nej, netop. Så er man nødt til at få heste heroppe. Men vi skal ikke have heste. Hvorfor skal man ikke have heste? Fordi jeg hader heste. Jeg elsker at ride på heste. Nå, men jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke finde ud af det. Så nu går jeg selvmord. Jeg har aldrig begået selvmord. Er det ikke flot? Nej. Det kunne faktisk være dejligt, hvis du gør. Hey. Hvad er det, jeg ser nede under os? Elmund. Klar. Ready til I jump. I jump now. Hvad sagde du? I jump. Dig? No. Jeg fik en. Ej, det er pænt. Vi har kun optaget 3 minutter. 42 sekunder. 43 sekunder. 44. 44. Og nu har jeg næsten til... her der er lige nok til. Der er lige til sengen, Sebastian. Nej, jeg sagde ikke dit navn. Jeg sagde din fars navn. Det går, Elmund. Hvad? Elmund. Jeg kommer op til dig nu, Elmund. Som om du aldrig gør noget. Det var det svar. Det. Hvorfor fanden kan jeg ikke smage mit svær? Fordi du spasser. Men prøv du til det her svær her, så prøver. Det er fordi, det er en lortcomputer, du har. Det er fordi, det er en lortcomputer her. Tak for lort. Selv tak. Ved du Skulle hvad? det være en anden gang? Nu hævner jeg mig. Du vil aldrig. Jeg er ligeglad med at snyde. Jeg hævner mig. Jeg snød aldrig. Ej, der var dengang en matematikprøve. Eller er det hver gang? Det er værd. Nå, klar. Nej,
Nu sprængte jo hele min ø i luften. Jeg har brugt 3 minutter på. Nej, ikke flere. Hovsa. Så slår jeg til overlevelse. Edmund, du slår også til overlevelse nu. Okay. Og du ved, jeg har det på tv. Så slår jeg det også til overlevelse. Sådan. Er det godt nok? Er det her godt nok? Ja. Sagde du ikke lige, hvis du slår til overlevelse? Ja. Det har jeg også. Jeg er i overlevelse. Hey, hold op! Jamen, hvor meget stress der kommer? Kom nu. Hey, du har et diamondsværd. Fuck af med dig, de klamme. Det er dig, der er klar. Nu begår jeg selvmord. Tak. Vil du se min død? Du skal ikke begå selvmord. Hvorfor? Fordi så dræber jeg dig. Dræber mig. Ja, begår selvmord. Hvor begår du selvmord henne? Jeg er ikke TPA. Til podcast. Undskyld. Jeg bygger mit hus ud til en se, så håber jeg ikke. Simulator! Mia? Ikke noget. Døde du? Nej, Hvor er du? jeg har et halvt liv tilbage. Ej, hvor er du, Edmund? Hey, hold op! Hold op, jeg dør nu! Stop! Jeg havde et halvt liv tilbage. Så tænk lige på mig. Hold nu op! Du er direkte syg i hovedet. Nu begår jeg selvmord. Nej, det gør den nemlig ikke. Så skal du bare kede. Der redder jeg dig. Dum! Hey, hold op. Hold op. Hvad vil du gøre? Nej. Du er ikke engang i overlevelse. Ja. Nej. Hvorfor mister du så ikke liv, når jeg gør sådan her? Nej, hold op. Hold op. Du fanger mig aldrig. Jeg tror, jeg siger, mamma, hold op. Du sætter bare TNT rundt om mig. Ingen sted. Du fik mig ikke. Du fanger mig aldrig. Du fanger mig kun, hvis du er i overlevelse. Det siger jeg, hvor jeg er henne. Nå, men det var også slut herfra. Sige farvel og tak til Edmund. Okay. Hej hej.